Hej alle sammen. Velkommen til en vlog. I dag der er jeg i galleriet hos min far. Og ja, jeg har fået farvet hår. Og jeg sidder lige og ryger smøg. Her står min far lige og maler. Hvad maler du? Han maler abstrakt. Spændende. Og det her er galleriet, hvor min far han er. Hvor mange kunstnere er det, der er her? 10 kunstnere. Og det er vildt hyggeligt at være her. Jeg er også i gang med et værk. Jeg maler så bare på et papir. Det er her. Og her er nogle af mine farfars værker. Her er billeder af de 10 kunstnere. Min far er der. Og min farfar. Og så er der nogen, der, en, der laver nogle hårbøjler og nogle ørering. Og her er jeg sammen så. Min far har også lavet det her værk. Og det er et af mine yndlings af det, han har lavet. Det er simpelthen så fint. Nu skal jeg lige have mig noget kaffe. Og så bliver jeg hentet her klokken lidt over 2. Og så skal vi, mig og en af pædagogerne, vi skal vente her, eller en af de ansatte, vi skal vente her ind til min far, han har hentet min søster, så jeg lige kan nå at sige farvel til hende, inden mig og en af de ansatte kører hjem til mit bosted. Nu skal vi op og hente min søster, fordi hun er jo til fødselsdag. Og så kommer vi tilbage til galleriet igen, og så skal jeg hjem på mit bosted. Nu har jeg lige fået noget fra Green Kitchen, og det er sådan en blandet salat, og jeg tror, det smager super godt. Nu står jeg her sammen med min søster, Noah. Hvad laver du? Jeg laver et maleri. Hvad for et maleri? Kan du sige, hvad du maler? Jeg maler en han og en hundugle, som godt kan lide hinanden. Og så løber de ind i skoven, fordi der er nogle jæger. Og så dør en af dem. Og så kommer der en anden en, som han bliver forelsket i. Og så bliver de to gift ind i skoven. Nej. Det er derfor, der er noget godt slået her. Okay. Og maleriet lidt til mig. Nu er vi så kommet hjem, og mit humør det er ikke skide godt. Jeg føler mig rigtig, rigtig ked af det. Og jeg aner ikke hvorfor. Nogle gange så har man bare skiftende humør. Og jeg har det ekstra meget. Og lige før, der var jeg ved at tude. Det kunne I nok også høre på min stemme. Og jeg skifter ret tit humør. Altså virkelig sådan rigtig tit. Normalt er jeg ikke en type, der græder, men jeg tror virkelig, jeg kommer til at græde i dag. Fordi mit humør, det svinger mig rigtig meget. Godt mand. Og det er bare rigtig, rigtig svært at holde ude. Og lade være med at græde, når man helst bare gerne vil græde. Lige nu, der har jeg bare rigtig, rigtig meget skæretræng. Og det har jeg ikke haft i lang, lang tid.
følelse, det har jeg bare lige nu. Og jeg kan slet ikke holde tanken ud om at selvskade. Fordi jeg har ikke lyst til at selvskade. Men nogle gange så føler jeg bare, at det er den eneste løsning. Men selvfølgelig så gør jeg det ikke. Fordi jeg ved, at jeg er stærk. God, mand, jeg kan ikke engang finde ud af at græde. Men det var ligesom det for den her vlog. Jeg håber, I kunne lide videoen, selvom den var meget kort. Og så ses vi i min næste vlog. Hej hej.